Danmark er på verdenskortet som den nation, der får dækket den højeste andel af elforbruget ved vindenergi. Den sidste opgørelse siger over 39%. Det er blandt andet i kraft af Danmarks største vindmøllepark ved Anholt. Jamen for hver en mølle, der er sat op, jamen så er der også en mølle, der skal serviceres. Så til det formål har DBB valgt at for første gang bygge et dedikeret fartøj til servicering af havmøller. Og det blev så fartøjet her, Windserver. Fartøjet er ikke bare Danmarks, men verdens første dedikeret servicefartøj til havvindmøller, som er bygget til det formål alene at få dem serviceret i alt slags vejr. Skibet fik vi leveret i december og fik det hjem til Danmark i lige kort før jul. Og så blev der lavet et forsøg på at løfte skibet ud af vandet, det der hedder jack up. Men det viste sig, at bundforholdene i Aarhus var ikke til, at den kunne bære skibet. Hvorfor vi afgik til Grenaa, hvor man har arvet en forstærket havbund efter Anholt-projektet. Her har vi så haft mulighed for at løfte skibet ud af vandet, som er nødvendigt i forhold til den færdiggørelse, der udstod på jacking-systemet, men i særdeleshed på den færdiggørelse, som den store kran har været igennem. Ja, i tillæg til kajen har Grenaa nogle gode faciliteter at byde på i form af deres underleverandør, skibsværftet i særdeleshed, men også firmaer inden for køl og el og andet stålarbejde, som vi har gjort fin brug af til at løse de opgaver, der har udstået i forhold til færdiggørelse af skibet, så vi kan sætte hende ud på arbejde. Den største enkeltstående, om ikke nytænkning, men så hvor vi har tænkt flest innovative idéer ind, har været i jacking-systemet. Både i form af, at der er de 144 drivenheder, som sikrer, at vi kan tåle at miste enkelte af dem, uden at det påvirker driften af jacking-systemet og dermed evnen til at løfte skibet ud af vandet. Som oftest kører man dem sammen på en gang, men da havbunden aldrig er helt flad, så er der behov for individuelle justeringer de fire ben imellem.